Sevilla mod Barcelona. Jeg tog af de tre spanske Champions League-hold, så begge hold skal altså i aktion her i næste uge. Og så er der spørgsmålet selvfølgelig, hvor meget man så vil spare sig. Barcelona har mest råd til at sætte lidt til, havde han sagt. Ja, det kan man sige. Sevilla ligger jo slet ikke sikker på at komme i top 4 næste år langt fra. Nej, top 4? Nej. Top 4, det løber jeg kørt. Det tror du, er kørt? Ja, det tror jeg, er kørt. Jeg tror, der er for langt. Der er alt for efter langt de tabte til Valencia. Efter de tabte til Valencia. Der er, jeg er også enig. Der er alt for højt op. Og de sætter alt ind på succes mod Bayern. De spiller jo tirsdag, hvor Barcelona spiller onsdag. Jamen, jeg er helt enig. Jeg tror, de sparer ravl og krat, for det her er en forholdsvis gratis kamp for dem. Ikke? For det Europa League, selvom der ligger hold som Girona, Villarreal ligger der også i kampen. Så, ja. Men det er stadig så tæt, så selv hvis de sætter noget over styr mod Barca, og selv hvis de så ryger ud mod Bayern München, så kan de stadig nå at rette op på det efterfølgende. Det er sindssygt meget mere vigtigt for dem. Og man kan også se på deres seneste Champions League-kamp. Man møder de Valencia på hjemmebane. Ja, rundt om Champions League-kampen. Ja, faktisk rundt om Champions League. Men de møder Valencia i nærmest den sidste chance for at komme op i serie 4 på hjemmebane, før de spiller mod United. Og den taber de. Den taber de 2-0. De tabte også tidligere på foråret hjemme mod Atletico. Meget klart. Og Barcelona har måske ikke så meget på spil, men jeg tror bare, deres trup er bedre gearet til og også at håndtere de her kampe og bare cykler den her stille og roligt. De lukker jo stort set aldrig mål ind. Og, altså, Valencia kunne vinde her og har 2-0. Sevilla, og også, altså, det er en gratis kamp for dem, fordi normalt, når Barcelona kommer på besøg, så er tilhængerne på helt op at ringe. Det her selv, hvis de kan godt se tilhængerne her, at det er på tirsdag, det gælder. Jamen, jeg er helt enig. Jeg går efter total. Jamen, jeg er også på total. Det der med, de tabte faktisk begge kampe rundt om United-kampen. Ja, det gjorde de faktisk. Både før og efter. Og derfor sat til, at nu ligger de så i det der, der er et par klubber, en 4-5 klubber, der ligger og kæmper. Men de er jo i pokalfinalen, Sevilla. De skal også møde Barcelona. Så der er en titel, der måske kan komme i hus om en god måneds tid. De får ikke nogen Europa League-plads ved at tabe pokalfinalen, men til gengæld så ryger der så en plads yderligere ind i ligaen, hvis Barcelona vinder pokalfinalen. Ja, og derfor så vil der være, altså så har jeg svært ved at forestille mig, at de falder ud i top 7. Så de har visse livliner. De har et par livliner i forhold til Europa League næste år. Ja. Og derfor er det også med det her argument, når man så får her i Talensund ca. 1,75 ovenikøbet på Barcelona, så hopper jeg med på det. Vi er rørende enige. Total Barcelona kommer hjem med 3 point.